Jesper Køsgaard fra BASF. Fokus Ultra i rapsen her i efteråret er et utrolig vigtigt værktøj i bekæmpelse af spilkorn og bekæmpelse af grove græsser. Hør med hvorfor. Jeg har taget med ud på Ødemark Gods i deres nysåede rapsmark. Marken her den er sået for omkring 5 dage siden, og øh, som I kan se, så er den sået i en rejgræs. Øh, I kan se, at stubben ligger ovenpå. Fremgangsmåden hovedet er at lade rejgræssen ligge efter høst, til den er blevet godt grøn. Så er den fået round up herude. Efterfølgende er den tallerkenhavet, den er blevet dybt havet, og så er den en gang til. Men selv sådan en indsats vil ikke gøre, at vi slipper helt for at få spild rejgræs i rapsmarken her. Og lige præcis på rejgræs og grove græsser i det hele taget, der har Focus Ultra en stor fordel i forhold til agil. Der har vi en langt bedre effekt. Så strategien herude er at køre den første kørsel med Focus Ultra, både mod spilkorn men også mod rejgræs, når rejgræsserne har to til tre blade som de allerstørste, fordi så har vi fået den, den, næste generation med os, og derfor så kan vi ramme så bredt som muligt. Lad vi sådan en mark her ind indtil vi kommer ud og kører med kærp, så vil det her rejgræs tage fuldstændig overhånd, og i virkeligheden ende med at, og muligvis kvæle store dele af marken, inden vi kommer ud øh, og kører med kærpen. Spildkorn i sig selv kan også være et stort problem. Lige her vil det være rejgræsse, vi er ude efter, men efter en kornmark, det kunne være en vinterbygmark, der er spildkorn også et stort problem. Svenske forsøg har vist, at selv ved 50 kg per hektar, som jo egentlig er et meget normalt niveau for en majtaske at spille, jamen hvis ikke vi gør noget mod spildkorn overhovedet, så vil det koste 650 kg raps per hektar eh, til næste høst, ikke at have gjort noget. Og der kan vi også med Focus Ultra komme, kom efter det. Kører vi mod græsserne, så er det 0,7 til 1,5 liter Focus Ultra per hektar, vi skal ud og køre med. Og igen, når det største rejgræs eller græs i det hele taget har 2-3 blade, så skal vi ud og køre for at få næste generation med os. Er det spildkorn, så kan vi gå fra en, en, halv til en hel liter Focus Ultra. Husk at tilsætte 0,5 5 i begge behandlinger. Så har vi en, en effektiv bekæmpelse og lagt bunden på, på de værste spildkorn- og rejgræsproblemer, inden vi kommer med kerben senere hen på efteråret. BASF. We create chemistry.